fulde stævns. Opstået af levende savn, formet af mandsmod og kvindehjerte. Både af troen over troen, og endnu til stede i morgendisens forførende slør. I solens ulmende glød, i klintens hvide tænder og i skovens stolte ro. Beskyttet, beåndet og behersket af elverkongen. Mit navn er Agnete. Du burde komme noget oftere. Vi har jo set dig vokse op, og så pludselig kom du ikke mere. Jeg håbede, du ville komme i dag. Så det er fedt, altså, at du kom i dag. Så jeg har nogen at tale med. Jeg er 23 år. De siger, at jeg er god til at spille på klaver. Så derfor går jeg på musikskole. Jeg spiller også klaver. Jeg har gået til undervisning, siden jeg var 8 år. 6 år. Så hører vi fra andre. Du vil skrive om elverkongen. Men min lærer, han siger, ikke sådan rigtig kan drive det til noget, så... Hun er et stort talent. Jeg rider også. Jeg har en bil, en lejlighed og en kæreste. De andre piger er så travle og søde. Du ved, men du er så kompliceret og interessant.
Men jeg har ingen anelse om, hvem jeg er. Hvorfor er alting så kompliceret? Jeg prøver at forstå, at tale med andre, at leve, men det hele det virker bare som en film om mig, jeg ikke selv er med i. Jeg må væk fra et liv, som andre mennesker har planlagt for mig. Jeg flygter. Bare en dag. En dag uden forventninger og ansvar og pligter. En dag, hvor jeg bare kører ned og leder efter Elverkongen. Og hvorfor ikke filme det hele? Her begynder historien om Elverkongen. Danmarks fortid er fuld af sagn om forunderlige væsener. De høje guder, de grove jætter og det luftige elverfolk. Elver betyder de hvide, og mens nogen placerer dem i luften, andre i kilderne eller jorden, er sandheden nok, at de var alle elementerne. De var også kendt som vanerne, givere af frugtbarhed, i Danmarks oldtid, men over dem, som kraften, der drev bladene frem til foråret, der modnede kornet til sommer, der forlod naturen til efteråret, stod Elverkongen og hans dronning. Jeg vil tage ned og følge kongens fodspor. Måske finde ud af, hvor han boede. Jeg har brug for at forsvinde. Jeg har brug for en prins, der kommer og tager mig med. Men en konge kan også godt bruges. Træde ind i Elverkongens rige, måtte man krydse Trygge Velleå, og mod nord var den eneste overgang Prambroen. Her var fjender, men også andre konger forment adgang, men hvor det lykkedes ham i 1807 at afholde de engelske fodtropper i at trænge over, synes Elverkongen at have mindre held med de danske konger. Både Frederik den 3. og Christian den 4. og 5. var på besøg tilsyneladende uden konsekvenser, og man må spørge sig selv, om dette skyldes en begrænsning i hans magt, eller kristendommens indmarch, der fik stævnsporene til at slippe forbindelsen til ham, der fjernede hans magt, og som tilsyneladende sendte ham tilbage ned under jorden.
Et sted i nærheden her, der ligger Junkerstenen i en privat have. Historien den fortæller, at elverkongen han red rundt på Stævns om natten, så det slog gnister gennem ladeporte og ud af landeveje. Og når han nåede hertil, så stod han af hesten og holdt hvil på Junkerstenen. Efter en udgravning, så flyttede man den, men der kom så meget larm og uro, at man til sidst valgte at flytte den tilbage igen, hvorefter at der blev stille. Jeg er nu nået til Ståhedinge, Stævns hovedstad. Og inden det blev til en by, så lå der her for mange år siden en kongsgård, senere kaldet Erikstrup efter ejerens søn. Den blev revet ned i 1800-tallet, men mystikken omkring den, den blæser stadig gennem træernes grene og hen over engen, hvor gården oprindeligt stod. Den ældste kilde til elverkongens historie, den stammer fra 1667, hvor det beskrives, at han holdt til mellem Borggården og Ladegården på en ø midt i en sø. Og søen den ligger herover, men der er altså ingen ind tilbage. Det siges også, at i ufredstider, så vågnede elverkongens kæmper til dåd, mens de i ventetiden stod stolte som Erikstrups ege- og bøgetræer.
det hele... Nej. Man skal have tilladelse til at filme herinde. Undskyld, jeg er bare så fascinerende. Ja, det er også Guds hus. Jo, men jeg har hørt, at han ikke bor her alene. Hvad mener du? At elverkongen har et kammer over koret. Nå, ham. Ja, det er rigtigt. Faktisk så er jeg ved at skrive en opgave om elverkongen og tænke på, om jeg måtte se rummet. Ja, det er jo ikke noget, alle er ved at få lov til. Men må den ikke, vi kan gøre en undtagelse. Jeg finder lige en nøgle. Tak. Og... Fint du bare. Men hvis du kan få ham der, ned i den der, så vil jeg gerne se det. Det lover jeg. Efter elverkongen. Ja, det gør jeg vel. Tør du det? Ja, det kan vel ikke være så farligt. Så kender du ham ikke. Jo, jeg har da læst en del om... Du ved intet! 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 Hvis du virkelig gerne vil møde ham, så må du lade dig falde. Håbe på, at han griber dig. For hvis ikke... Hvis ikke... Så kommer du ikke op igen. Forestil dig den ånd, der bor i en blomst. Forestil dig, hvor meget større den er i et træ.
Forestil dig så ånden ved hele Stævns. Jeg tror ikke, du er klar over, hvad du går ind til. Jamen, jeg vil jo bare... Inderst inde vil du gerne møde ham. Drømmer om det. Du har brug for det. Men hvis du først kommer ned til ham, så... Hvem er du? Hvem er jeg? Hvem er du? Hvem bekymrer sig om det? Du skulle hellere tænke på, hvem elverkongen er. Jamen, han er Stævns ånd, sagde du. Ja, og mere til. Han er frodigheden og livet, der blomstrer. Han er guden Frej. Frej? Når alt var dødt efter vinterens kolde mørke, kaldte den kolde jord Freja på ham. Hun vækkede ham, og han drev spirene op igennem hende. Alt sovende blev levende igen. Ideen blev til virkelighed. Og som naturen fik sit liv, fik Stævns sin personlighed. Jamen, hvad laver han her? I en kirke? Du skulle hellere spørge, hvad kirken laver her. I gamle dage lå lige her en passage, hvor igennem han kom og gik. Man holdt strålende ritualer for ham, og underverdens vej blev til verdens. Er det derfor, at man talte om de underjordiske gange mellem kirken, Klinten og Elverhøj? Ja, men de gik under hele Stævns. Det var de veje, Elverkongen rejste fra vinter til sommer, fra nat til dag, fra død til liv. Rundt kørte han i sin vogn under jorden. Rundt kørte hans præsteskab ham over jorden og spredte hans liv og kultur. Og da kristendommen kom, byggede de en kirke her ovenpå? Nogle steder gik det nemt, men på Stævns, som det eneste sted i Danmark, måtte man bygge et rum i kirken til Elverkongen. Og til med isætte små vinduer, så kongen kunne følge med i solen og månens gang. Solen og månen, Frej og Freja. Bor han her stadig? Vær så god. Kommer du ikke med? Nej. Du følger bare trappen op. Thank you.
Rigtige størrelse. Og jeg ved, hvad jeg skal gøre. På Elverhøjgård står, ifølge savnet, en ølkedel glemt af elverfolket. Den skal jeg bruge. Så vild, berømte Elverhøj, at den ligger derude på min mark. Og en af gårdens beboere har engang mødt de underjordiske. Det var for mange år siden, at husmanden gik forbi, og inde for højen hørte han en stemme sige til ham, "Sig til Ade, at Date er død." Det undrer han sig over. Han tog hjem og fortalte ordret til sin kone, hvad han havde hørt. Og i det samme hørte din stemme ude fra bryggerset sige, "Hvad? Er Date død?" Hvorefter der lyder et rabalder. På skrække gik de derud, og der på gulvet, ved siden af øltønden, stod et skinnende kar, halvt fyldt med nybrygget øl. Det undrer sig nu. Hvad var der sket? Forklaringen gav sig selv. Ade var elverkonen, gift med Date. Ade går til gården for at låne øl, som folk for højen gjorde dengang. I mellemtiden er Date død, og en af elverfolkene har sagt dette til gårdmanden. Da Ade nu hører det ude fra bryggerse, slipper hun ølkarret og skynder sig hjem. Og der stod elverfolkets ølkar tilbage. Vil du se det? Ja. Thank you.
Og så hørte jeg en stemme fra stuen på den her ø. Men jeg sagde, at jeg død. Og så var hun væk, og kæden stod der nede i. Ja, så er jeg fra Høring. Der boede jeg ikke 12. Underjordiske folk op i Høring. Og der er vi en af med, han død. Det er jo spændende at tænke sig, at Elverkongen, han sidder inde i Høring. Ja, jeg har også inde i Høring. Og vi ikke givet op til Høring, hvor skulle træffe ham. For at sige, at hendes mor har sørget sig. Og hun tog hans bror. Elverkongen! Elverkongen, hvor er du? Jeg har fulgt i dit fodspor. Lært dine veje, lært dig at kende, og jeg ønsker... Nej, jeg brænder efter at se dig. Jeg beundrer dig. Jeg forguder dig. Vil du ikke nok vise dig for mig? Tag mig ned til dig. Tag mig væk fra mit kedsommelige og døde liv. Og fyld mig med mening og forståelse. Med din ånd. Hvor er du? Er du hernede under? Sover du blot, eller er du også død? Kan du overhovedet høre mig? Se her. Se, jeg har taget dit kar med. Se her, det er til dig. Og øl. Værsgo. Kom nu. Kom nu. Jeg beder dig, kom. Vågn op, Agnete. Du sover. Jeg er træt. Jeg må lægge mig. Luk øjnene lidt. Du sover, når du er vågen. Du lever ikke, Agnete. Jeg lever ikke. Du sover. Jeg sover. Vil du vågne af din døde søvn? Leo, så må du gemme det mørke rum. Det mørke rum.
Renses for det døde. Og spire ud i lyset. Og spire ud i lyset. Kan du give slip? Jeg giver slip. Thank you.
Du lever! Gør jeg. Du taler og bevæger dig. Det gør de døde sjæle også. Jeg er træt. Lad mig sove. Nej! Nej, du må ikke sove. Jeg har jo lige fundet dig. Der er så meget, jeg gerne vil spørge dig om og vide om dig. Lærer. Spørg en anden. Træheden har fængslet mine lemmer, såvel som mit sind. Vinteren hersker her. Mit kongedømme dvæler. Og min kraft. Gå og ære kongens vinterhi. Men jeg ærer dig. Du er elverkongen, og du er levende. Historierne om dig er levende. Du er vores kultur, vores fundament. Du er Stævns. Du mener vel, jeg var? Nej. Folk taler stadig om dig. De klæder sig ud som elverkongen til fester. Der er forskel på at tale om mig, og så hidkalde mig i kærlighed. Der er forskel på at klæde sig ud som mig, og så blive berørt af mig. Der er forskel på narestreger og religion. Men jeg elsker dig, og jeg kalder på dig og vil berøres. Jeg giver gaver. Gaver? Ja. Jeg har bragt dit kar tilbage. Og der er øl i. Karet? Ja. Med øl i? Ja. For dig? Ja. Jamen, det er jo det kar, Ade glemte hos bunden. Du er rejst hele vejen fra din verden herned for at give mig det. Ja. Lad mig smage. Som mælk for et spædbarn. Vækkede mig. Tillad mig at gengælde tjenesten. Du kan ikke hjælpe mig. Mit problem er, at jeg gør alt det rigtige, men føler, at alt er forkert. Jeg lever op til andres forventninger, mens jeg håner mine egne. Jeg ved, hvad jeg burde gøre, men ender med at gøre det modsatte. Du kom herned? Ja, men hvordan det skete, det er mig en gåde. Entusiasme! Ja, jeg vil gerne finde dig. Ordet betyder at have guden i sig. Hvis jeg nogensinde har haft en gud i mig, så har jeg den væk for lang tid siden. Den er måske ikke så langt væk, som du tror. Hvad mener du? Du har sovet, Agnete. Det var der også en, der sagde til mig før. Man opdager det dårligt. Det er som en træthed, der sniger sig ind i det matte sind. Det er en overgivelse til en sejrherre, der ikke ses som en fjende. Det virker som sådan en uanselig lille forseelse, der har så om sig gribende konsekvens. Den ene dag, der hylder du det højeste og bærer det i dit hjerte. Den næste, der strammer det grebet om din hals, og åndedraget bliver besværet, bekymret, begravet. Med et, så er livet noget, der gemmes til bedre tider. Og døden bliver den største fjende.
naturen. Vi er farlige og fjern. En påmindelse om den tabte lidenskab og kærligheden. Kærligheden. Kærligheden bliver til et levn. En museumsgenstand, man betragter og taler om, men aldrig drømmer om. Utrætteligt søger eller giver sig hen til. Således sank jeg ned under jorden. Fra det lyseste kongerige til den mørke glimse. Og sådan, Agnete, har du også lavet dit lys dæmpe, så det passede i lysstyrke med de andres. Men kærlighed skal ikke tilpasse sig andres domme. Kun lade sig løfte af sine egne vinger, blind og naiv. Du er synderen, og jeg er offeret, og men mit lys ikke kan dæmpes. Man kan lukke øjnene foran solen, men man kan ikke standse strålerne og deres glans ved at blinde sig selv. Solen ønsker at hver eneste stråle bringer liv og glæde. At dens lys skaber, og at det skabte vokser og transformeres. Og så er det vel ikke for meget at bede om, at jeg har lignende ønsker for den kraft, jeg kan bringe ind i Stævns. At den er ønsket, savnet, vellidt. Ja. Men det er ikke alle, der har glemt dig. Kalder de på mig? Skriver de digte om min frugtbarhedsgaver? Stjæler de ølkarret og bringer det tilbage til mig, Agnete? Der er du enestående. Der har du formået at åbne døre, som er blevet lukket af andre. Hvilke guder tror du stiger ned til mennesker, der bekymrer sig mere om ferie, forlystelser, livsstilsprogrammer og lønforhøjelse, end om eventyrlyst og eufori, om sjælens begejstring, åndens beruselse? Og hvilket menneske tror du finder lykken, når det mere søger velanseelse, ro og orden, end at bruge al sin kraft på at søge den i en strålende solopgang eller en simpel vanddråbe? For efter lang tid søgen blot at opdage, at han hele tiden bar den i sin brystkasse. Livet er en gave. Ja. Men det skal modtages betingelsesløst. Kærligheden er det højeste. Ja. Men kun i det højeste kan det eksistere. Jeg er Stævns sjæl. Ja. Men kun når entusiasmen vækker mig og bringer mig op i lyset. Og kun når jeg får lov til at gennemstrømme alt. Din tale er fuld af ild. Den vækker mig. Det føles som et slør, der er blevet fjernet. Og sådan en tågen, der letter og slipper sit greb om engens siv. Så solen stråler, afslører hver en plantes rod. Hver en stængels marv. Bunden under søens vand. Intet er skjult. Alt er til stede, og alt er levende. Du har vækket mig. Og du har vækket mig. Ja. Jeg kan mærke det. Du er vågnet. Drømmer jeg? Hvem er vågnet? Og hvem drømmer? Hvor er virkeligheden, og hvor er den ikke? Ilden er tændt, og musikken følger, kan du høre. Kom, nu skal du danse. Danse?
hende før. Helt blot en drøm. Livet er kommet tilbage til Stevns. Og til dig. Brug det vel.